til far for sig selv og andre. Du kender sikkert selv en idiot. De findes i alle størrelser. Små som store. Nemmere at holde af. Sværere at passe på. Idiotien rammer desværre alle aldre. I en ung alder skyldes idiotien manglende konsekvensberegning, og senere i livet en overdreven tro på egne evner. Men en aften om året er idioterne ekstra udsatte. Nytårsaften. Her aktiveres idiotgenet særligt stærkt, til fare for idioten selv og idiotens omgivelser. Derfor præsenterer vi dette nytår. Red en idiot. Så fat det dog, Elias. Lad nu være med at gå tilbage til en fuser! Din kæmpe idiot! Bliv idiotredder dette nytår og pas på en idiot, du holder af. Tilmeld dig at deltage i konkurrencen om et idiotredderkit på redenidiot.dk.